Men er det en præcis gengivelse af Oscar Peterson? Det er en 100% præcis gengivelse, ja. Det... Jeg så ovenikøbet under prøven, at nogle af de steder, hvor han rammer lidt ved siden af, altså hvad sker for alle jo, ja, hvor han trykker to tangenter ned, der ser man faktisk to på vej ned. Ja. Så det var ham godt nok. Helt sikkert. Og men lidt på afstand. Men hvor har vi ham, Oscar Peterson, Henrik Bach? Det kan du fortælle os lidt om. Vi har ham faktisk liggende herovre i en diskette. Ja. Og der sker det, som Niels Henning allerede har sagt, at Oscar Peterson har spillet på flyet. Og så har flyet sendt nogle signaler til disketten her, som vi så har opbevaret. Yeah. Og så kan man altså gøre det, når man sætter disketten i igen, sætte signalerne tilbage til flyet. Og det er jo noget med laserlys og hvad ved ja, jeg? Ja, det er noget med nogle laserstråler, der sidder inde i flyet, plus nogle cylinder, der går op og ned. Yeah. Og det er noget, der har taget en 14 år at finde frem til i samarbejde med en amerikaner og fabrikken Bösendorfer. Hvad skal det så gøre godt for, Henrik? Det er jo imponerende, men altså er der noget praktisk formål med? Altså man kan sige, første omgang er det jo et legetøj, kan man sige, ikke? Men man kan absolut bruge det til noget fornuftigt også. For eksempel kan man have det stående på et konservatorium. Man kunne godt tænke sig, at det danske konservatorium kunne være interesseret i et instrument som det her. Det kunne man da få, ja. Det er sådan, at man kan speede tempoet op og ned, og det vil sige, at når man speeder det ned, kan man så sidde og analysere, hvad Oscar Peterson lige har siddet og spillet her. Ja. Man taler jo tit om, hvordan spillede Mozart, Chopin, Liszt, klaver. Og vi har jo ikke en levende chance for at vide, hvordan deres teknik var. Nej, men det kan man nu. Ja. Det vil altså sige, at hvis vi har en stor pianist, der på et tidspunkt ikke er her mere, så kan man altså stadigvæk høre vedkommende spille live. Ja, og det er jo ikke alene altså det, der reelt bliver spillet. Det er også det, bare man rører tangenten, så vil det også blive gengivet til sin tid. Ja, det vil det. Man kan altså... Nu da vi så Oscar Peterson spille her, så vi, at tangenterne gik en lille smule ned i hans improvisation. Ja. Han vidste ikke rigtigt, om han skulle spille på den eller ej. Og det tyder næsten på, at manden han har siddet foran flyet. Ja. Men hvis nu lader Peter prøve at spille et lille stykke her, så kan vi høre, hvordan det bliver gengivet. Ja, så er det gået over i disketten her. Skal vi... Og så kan vi høre det igen. På computeren. Ja, så var det lige et øjeblik. Så skulle vi gerne kunne høre det igen på flyet. Der er endnu en tangentspiller. Ja. Ja, der. Lad os se. Ja. Sådan. I al sin enkelhed. Hvor mange flygler af den art med tilhørende teknik findes der af den art her? Der findes 12, hvor de 8 af dem står i USA, ja, på forskellige universiteter. Det her har vi foreløbig til lån. Hvad koster sådan et flygel? Jeg kunne snadre godt. Du kan godt tænke dig et? Ja. Ja, det koster omkring 1 million. Nå, er det det hele? Jeg lavede en sang. Tak skal jeg have, Henrik. Undskyld. Hvad siger du?